så vil jeg gerne byde velkommen til Bodil Holsten, som er datter af Mogens Møller. Og der er sikkert rigtig mange af jer, som har hørt Mogens Møller på foredrag heroppe og på instituttet. Så det bliver rigtig spændende at høre og se tilbage i tiden, hvad der er sket i de gode gamle dage. Så velkommen til Bodil. Mange tak. Jeg håber, at jeg kan lokke jer med ind i en lille piges verden. En verden, som er fyldt med minder fra helt fra 1943 og til 53. Og 6 uger var jeg på klint i alle de sommer. Så jeg har været meget skønt at leve på. Det her er vores forældres album med fotografier fra den periode. Og når man kigger i det album, så bliver man fyldt med vidunderlige minder, som giver en hel masse. Og jeg har jo altså minderne herinde i. Jeg har desværre måttet sortere meget i billederne, fordi ellers ville det tage hele dagen, hvis jeg skulle igennem alle billederne, så det går jo ikke. Men jeg håber meget, at jeg kan skabe den stemning og den atmosfære, som jeg følte, at jeg blev omgivet af dengang. Jeg skal huske at sige, at billederne er også på Martinus Instituts hjemmeside, så der kan man gå ind og kigge. Men nu vil jeg altså prøve at sætte lidt ord på disse billeder, fordi jeg husker det hele så fantastisk tydeligt. Jeg vil lige tage et luftfoto, fordi jeg synes, jeg... Og så vil jeg godt lige bede jer om at kigge. Det her, jeg vil fortælle om, det går faktisk i det område her på feriebyen, hvor vi kom nemlig til at bo der. Og lige der, der er den nye reception. Så det var et virkelig knudepunkt her, hvor der foregik mange ting. Men jeg vil lige fortælle, synes jeg retfærdigvis, hvorfor mine forældre og jeg kom op til Klint i 1943. Det skal jeg gøre ganske kort. Min far var jo som ganske ung, meget, meget søgende menneske, som ville meget gerne finde ud af mening med livet. Og han havde en masse spørgsmål i sig. Han var maler, og min mor og far levede nærmest sådan lidt af et bohemeliv, men var omgivet af kærlige mennesker, og det var jeg jo så også. Så fandt han jo Martinus, bogen om Martinus, som Gerner Larsen har skrevet. Og så var den der. Han har ellers læst antroposofi og Stefan Zweig og Rudolf Steiner og alt muligt, men han kunne ikke finde svar. Men så læste han Martinus og sagde til min mor, Vibeke, her tror jeg, jeg har fundet det menneske, der kan fortælle, hvad mening der er med dette liv. Og hun blev også interesseret, og han fik en masse undervisning af Martinus. Og så en dag i forsommeren i 43, så kom Gerner Larsen til Mogens og sagde, du Mogens, har du og Vibeke ikke lyst til at komme op til Klint og tage jeres lille datter med, så får I gratis kost og logi, og så skal I to arbejde i mit gartneri. Jo, det ville de jo rigtig, rigtig meget gerne, fordi så kunne de også være sammen med mennesker, der havde samme interesse. Så min far var på det tidspunkt næsten færdig med sin studentereksamen, for han gik på kursus for voksne. Og så han lige så snart han havde taget det sidste fag, så drømte han afsted uden hue eller noget som helst hjem til min mor, og de pakkede deres cykler, fordi det var lige før generalstrækken blev brød ud. Så de havde travlt med at pakke disse cykler, og der havde de fået at vide af Gerner Larsen, at der var ingenting deroppe. De kunne bare få kost og logi og intet andet. Så derfor så blev der pakket potter og pande og knive og gaffel på disse to cykler fra krigens tid. Og der skulle også være plads til mig, så jeg kom til at sidde på stangen foran hos min far. Og han skulle også have sin malergrej med, hvis de startede lige. Og de kom også på cyklen. Men jeg kan bare huske, at min far og mor fortalte mig, dyner kunne de altså ikke have, så det lovede Gerner Larsen at altså få fat i. Ellers så var de jo sengelindede, og alt ellers, hvad de skulle bruge i løbet af en hel sæson.
Og de kom lige ud af Holbæk, inden generalstrækken gik i gang. Og transportnettet var jo lukket, så derfor så skulle de altså cykle derop. Men det gjorde de. Og så fik de, at vide, hvor de skulle bo. Og det var i madraskuret. Og i madraskuret, der kommer et billede, som ikke er særlig godt, fordi der er så mange skygger, fordi vi boede i fyrretræer. Men det er det eneste billede, der faktisk findes af madraskuret. Sådan. Madraskuret gik herfra, og så dertil. Ikke længere. Og der kunne lige være en køjeseng, med to køjesenge selvfølgelig, og så en lille barneseng, og en meget lille bitte bord, og en petroleumslampe. Det var det. Og jeg kan huske, at mine forældre satte snore op, så man kunne hænge sit tøj og sådan noget, lidt håndklæder. Men det var meget primitivt. Det gjorde ikke noget. De var rigtig, rigtig lykkelige for at være der. Og min mor skulle jo også kunne lave mad. Så det var uden dørs køkken, hvor der var sådan nogle træbukke. Og så lå der vandret en dør den vej, og så lodret en dør. For der var jo spritapparat, og det kunne næsten ikke tåle nogen som helst vind. Så det var bare med at sørge for, at der var lidt læg. Og det lavede hun altså mad på. Og jeg kan huske, at hun stod og pumpede. Det gjorde man med de der spritapparater. Ja, men det gik fint nok. Så skulle min far jo have vide, hvad hans arbejde bestod i. Og det kom til at bestå i, at han skulle arbejde i gartneriet. Men han skulle altså vande alle drivhusene. Og hvis I så på billedet før på fotoet der foroven, så var der rigtig, rigtig, rigtig mange drivhuse. Og han vandede altså hele tiden, for når han blev færdig med nogle striber, der var mange, så kunne han begynde forfra igen. Og han, da sæsonen var forbi, der var han faktisk bleg som en madke. Hjernen var dejlig solbrændt, men han var helt bleg, for han fik jo ikke noget sol, simpelthen. Og en af de ting, jeg kan også huske fra det, det var, når han kom fra alle de her drivhuse, hvor der var meget, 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 mange tomater. Der var også agurker og andre ting, men virkelig mange tomater. Så gik jeg til hen og snusede til ham, for han duftede så dejligt af friske tomater. Og den der duftassociation, den kan jeg altså få igen ved at tage sådan nogle stilketomater, jeg kender økologiske stilketomater, og sætte hele uden ned i. Så er den der. Og det er altså bare fuld og gammel. Her viser jeg lige et lille billede af det fantastiske gartneri, som Gerda Larsen fik opstået. Det var helt utroligt med vandreservoirer og med regnvand, og I kan se, hvor frodigt det er. Og ham, der står her, er Flygge Jørgensen, og han var med i meget tidlig start til at hjælpe Gerda Larsen. Han var altså professionel sneker, og han boede i et lille hus i nærheden af Klint by, sammen med sin kone og med sin søn Halle, som jo også kom op i kolonier og lege sammen med alle os andre børn. Men vi havde jo meget mere at gøre, fordi vi fik lov til at lege i gartneriet. Der var ikke nogen restriktioner i den art. Og han var en meget, meget sød og rart menneske. Jeg viser lige, hvordan han ser ud, så vi er i kostymen. Skal jeg lige passe på her. Han skulle jo leve, men han tog så lidt muligt som muligt af sit snedkerarbejde og var dygtig til alle mulige forskellige ting. Og så skulle min mor jo have at vide, hvad hun skulle, og hun skulle samle frø fra stemmerblomster. Og det var et syn, så jeg ved ikke hvad med de der stemmerblomster. Jeg husker det tydeligt. Lange, lange rækker. Og der er Vibeke, og der tror jeg, det er Julie Dupont fra Nyborg. Jeg er ikke helt sikker, men det her, det er i hvert fald Aki. Og hende er der mange af jer, der kender, fordi hun arbejdede op i receptionen i mange, mange år. Og det er ikke så længe siden, hun har været der. Men de skulle samle frø, fordi så blev de solgt til frøavlere og til dem, der solgte frø, fordi de var meget fine i kvaliteten. Og de samlede og samlede, og de var færdige, så forfra igen. Så der var nogle ømme rygge engang imellem om aftenen. Men de var bare glade for at være der, og de hjalp til og vidste, at det var starten på noget smukt og dejligt. Så var der også en lille grøntforretning, fordi der skulle jo penge til, når alle disse grøntsager
blev produceret. Og det var fine, fine grøntsager. Det var helt vidunderligt. Og det var selvfølgelig frivillig arbejdskraft, alt sammen, ligesom Heikel sagde. Frivilligt, alt sammen. Og der kom, her har vi, der er, nej, jeg ved ikke, jo, der er nok enkelte af jer, der kan huske, Bette Maren fra Odder, og Ejner Sørensen fra Aarhus, og her der har vi Guden fra Vejle. Så de kom fra hele Danmark, og der var en vidunderlig stemning der, og det var sådan, så vi børn, vi fik lov til at komme ned, og med nogle aviser og poser og sådan noget. Dengang havde man jo ikke papir og plastik og sådan noget rigtigt. Papir havde man, men det var for dyrt. Men vi kom med aviser og gik rundt i feriebyen og fik samlet aviser sammen, og så fik vi lov til at tage ud i grønærlerækkerne og samle sammen. Og vi havde ikke ret meget at have i, for vi havde bare sådan små bukser på alle sammen, nu vi var børn, og mange havde jo bare til i hele sæsonen igennem. Men så samlede vi de her ærter, og så gik vi hen i sin græsområde og sad og bare spiste og hyggede os. Og vi spiste jo også skrællerne med, der var jo ikke noget med gift eller noget som helst. Så det var bare så dejligt. Men disse grøntsager, de blev købt af beboerne, som lejede de røde huse. Så kom der også et skilt ud på vejen, hvor der stod, at man kunne komme mellem kl. 8 og kl. 12, åben for handel mellem 8 og 12. Og der var mange, der virkelig, det kunne vi jo se, fordi det var deroppe, vi fik senere det der hus, der ligger der, malerhuset, og det var der, det hele foregik. Så vi kunne se alle dem, der kom på cykler. Der kom jo ret mange biler, der var næsten ikke nogen, der havde biler hver gang endnu. Men de kom på deres cykler, og der var rigtig handel i. Så der kom gode penge i kassen, både til selve Martinus arbejde, og så til gardneriet og Kosmos Feriekoloni, som det hed dengang. Jeg glemte at fortælle, hvorfor det hed madrasskuret. Det var fordi, man tog alle madrasserne fra de lejede huse om vinteren hen i madrasskuret, fordi de måtte ikke blive fugtige og klamme. Og så derfor så var der altså det her rum om sommeren, fordi så var der jo madrasser lagt i alle de lejede huse. Ja, og så to gange om ugen, så ringede klokken, en rigtig stor klokke, og så kom mælkekusken. Og det var virkelig lækkert, for så havde vi vidste jo, hvornår de kom, og så havde vi børn snakket med vores forældre om, hvad vi skulle have. Og vi fik kander og vaskede flasker og lidt penge, og så op til mælkekusken. Det var jo en pragtfuld hest, der var foran, og den blev jo klappet, og den fik lidt brød af os og sådan noget. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Og lige der kan I se, der er en hane, lige hans bagdel der, den står der. Og jeg kan, der er igen en duftassociation, men den får jeg bare ikke rigtig mere. For det var det der friske, friske, friske mælk, der kom. Den har man ikke rigtig mere. Her kunne vi få sødmælk, kernemælk eller fløde. Færdig. Ikke noget med alt det andet, man kan få i dag. Det var rigtig skønt. Og der viser jeg lige et lille hurtigt billede, som bare skal vise, hvilken harmoni og kærlighed og så videre atmosfære, der var. Min far og mor arbejdede rigtig meget, men de var lykkelige og ydmyge for at være der og få lov til det. Og vi levede kun af frugt og af grøntsager, som var uden gift eller noget. Og så den der friske mælk. Og så er det klart, og så solskin selvfølgelig, undtagen for min far. Han blev helt ret langt sol. Og der har vi vores spisestue. Og der kan I se, vi havde jo ikke begyndt at stole med på cykel. På cyklerne, så derfor så har vi stole alle mulige steder fra, når de er forskellige, og borde fik vi også. Alle de mennesker, der boede i feriekolonien, feriekolonien dengang, de var meget, meget søde til at låne os og gøre med. Der sidder vi, og det er vores mormor, der sidder her, og jeg kommer lige tilbage til hende en gang. Hun er en meget speciel kvinde. Hun er sådan lidt stadelig og gik med sin stok, og så gik hun rundt omkring i kolonien, og hvor der nu sad bare kaffe og sådan noget, så gik hun hen og satte sig. Og min far døbte hende enkedronningen,
Der var sådan noget specielt over hende. Hun var meget, meget glad for at komme op til Klint. Men hun var ikke særlig interesseret i Martinus analyser. Det var ikke derfor. Hun var bare glad for atmosfæren og nød det rigtig meget. Ja, og der har vi et meget sødt billede af Vibeke, vores mor, som pumper vand ned fra jorden. Det er jo egentlig fantastisk, at det eksisterer. Det var jo rent som en lille vand. Hun er glad, selvom hun nok har lidt ondt i sin ryg. Men hun er glad, og sådan nogle pumper var der rundt omkring i hele feriekolonien. Der var jo ikke indlagt hverken vand eller el eller noget som helst. Så skal vi se. Der er der familieforøgelse. Der bliver min lillesøster født i 1946. Og hun blev Birgit, men hun hedder Bi i alle dem, der er mange, der kender hende. Hun sidder lige derovre. Og der kan I se, der er gang i, hun vil gerne frem i livet. Og jeg står så der som 8-årig, og der fik jeg lidt en sag for, fordi så skulle jeg passe ind, fordi min mor og far havde bare så travlt i feriekolonien. Så men det kunne jeg gerne, for hun var meget, meget sød, men der var godt nok liv ved hende. Er det rigtigt, Bi? Men så kunne vi jo klage med dræsbordet mere. Og vi havde ikke penge, fordi vi fik jo bare kost og logi. Men Martinus var sød og forældre og sit hus. Og det er et tidligere billede, men her kan I se, hvordan det så ud. Den der dør, den fandtes nemlig ikke dengang, den er kommet senere. Men det lå, må jeg sige, lige over for receptionen. Og der har vi faktisk alt det. Bagved der var madrasskuret så. Og der var jo ikke nogen stakit eller noget. Det var jo fri natur alt sammen. Og så fik vi to rum. Det var jo fantastisk luksus, når vi bare havde haft madrasskuret. Det var helt, helt fantastisk, kan jeg huske lige. Altså, vi var helt voldeløse, men det var lidt underligt. Det var det trængte til at blive sat i stand. Men det var ikke noget problem, fordi alle hjalp alle. Og der kan I se, der kommer nu. Der kom bare folk til, og de oprede vinduer, og de malede, og de gjorde ved. Det var bare skønt. Der var virkelig samarbejdsom, skal jeg love for. Så skal vi se. Så har jeg så... viser jeg lige luftfoto igen, fordi så vil jeg lige... Det betyder nemlig ret meget, at der kan I se... Jeg kan se alle de afgrøde store, store, store marker med det. Og drivhusene, der var rigtig godt mange. Men det, I lige skal se, det er foredragssal. Det her, det er nummer et foredragssal. Og så kommer der nummer to lidt længere hen. Det her, det er grunden, hvor Låsens hus nu ligger. Og det der, det er en klokke, en gammel skibsklokke, som var hængt op, hvor der sådan var halvtag for. Og foredragsholderne, og der var blevet tre nu, altså der var ellers Martinus og Gerda Larsen, men så var min far også begyndt at holde foredrag. Og så de tre, de på skift, der var altså tre gange foredrag på en uge, og på skift, der gik de ud, og så ringede de på den her klokke, og det vil sige, så var der 5-6 minutter til, at foredraget begyndte. Og så strømmede folk til, og alle steder, I må huske, alle de lejehuse, der var kun mennesker, der interesserede sig for Martinus kosmiske analyser. Og derfor måtte man jo også bygge større foredragssal end 10 år efter, og så kom så den her til allersidst. Men de styrte det til, og nogle havde så travlt med opvask og sådan noget, så de kom bare med forklæde, hvor de glemte de helt, men alle kendte hinanden, så, og vi børn, vi styrte også dertil, fordi vi fornemmede den stemning og den atmosfære, der var. De snakkede om, og hvad mon emnet var i dag, ved du det, og alt sådan noget. Og det kunne vi børn, vi kunne altså virkelig fornemme det, og vi snusede det ind i os simpelthen. Så blev døren lukket, og så tænkte vi, nå, jamen, det var sådan lidt, der var nogle underholdninger, men det har desværre ikke så meget tid til at fortælle om. Men ellers var det et lukket rum for os. I kender godt det der, man ser bare nogle dør, og så ser man sådan lidt mørke, og så ikke andet. Der gik de ind, så blev døren lukket, og så skulle vi vente til, de kom ud igen, for det glædede vi os rigtig, rigtig meget til. Fordi så var der var endnu mere stemme, jo de var helt høje, og det kunne vi børn rigtig fornemme. Og hvad gjorde vi så? Så
gjorde vi det, at vi satte os på siden af foredragssalen, og de der vinduer, de sad højt oppe, og der var sådan en metalstang, som man bruger på loftsvinduer. Og der kunne vi så høre deres stemmer derinde, altså enten Mogens Møllers eller Bjarne Larsens eller Martinus'. Det synes jeg altså var meget spændende, og de havde jo hver deres måde at holde foredrag på. Og Martinus, han talte nogle gange sådan lige hernede og forklarede, og så var han så lige hernede. Og der læste vi altså, men det var meget tavst, altså. Men vi forstod jo ikke noget af det, men vi nød det der, og Bjarne Larsen, han var fyldt med temperament. Nogle gange så kunne han råbe noget ude i salen, og man kunne også mærke, at han stod på talerstolen, så fik den sådan, så han stod jo sådan rigtig, der var meget temperament på. Mogens Møller, det var sådan mere sådan lige ude af landevejen, hvis man kan sige det sådan. Men så en gang imellem, så var der en kæmpe latter derinde, og det var altså fordi, at han var så privilegeret, at han kunne tegne. Han tegnede de dejligste tegninger, hverdagssituationer og sådan noget, så det blev sådan lidt spændende. Det kunne han altså godt lide at gøre, og det faldt også i god jord, må man sige. Vi snakkede jo og hyggede os, så glædede vi os til, at de kom ud igen. Men så en gang imellem, og det var sådan set dem alle tre, det galt, at så dalede deres stemme ned, så var de klar over, så nu er de altså snart færdige. Men så pludselig, så var der noget inspiration, der kom, så røg de op igen, så gik der altså 5-6 minutter igen. Men altså, så måtte vi jo bare vente på det. Jeg har lige et lille billede, et gammelt billede af Mogens Vibeke, der kommer i en helt gammel trækasse. Det er bare fordi, det er sådan noget, jeg lige vil vise med sådan en metalkrog på. Og når man så tænker på teknikken i dag, det er jo helt fantastisk. Men det var nogle lysbilleder, der blev malet. Martinus malede dem jo selv i starten, men Vibeke, hun tog sig over og malede disse glasplader. Og de havde et fint samarbejde der. Det var meget, meget fint. Og der sidder min mor i en af foredragssalene, og sådan foregik det jo der. Lysbilledvisningen var på sådan et lille bitte bord, og så når min far skulle have nyt billede, så gjorde han altid sådan der. Og det kunne vi børn også høre. Så, og nogle gange så vidste jeg, at jeg havde spurgt min far, hvor mange billeder bruger du? Og så kunne jeg sådan tælle det, så vi vidste, hvor langt vi var. Men det er fantastisk for mig at stå og se på sådan et billede. Jeg kan genkende dem alle sammen, og det er jeg sikkert også nogen, der kan. Og det er bare fuld og gammel selvfølgelig for mig. Og så skal vi se, så er vi ude foran foredragssalen. Og der de er opstemte, og de taler sammen, og er meget, meget interesseret i det, der er sket. Der er mange af billederne uden for foredragssalen, men jeg har valgt det her, fordi der er en meget vigtig person, foruden altså Martinus der står og hilser på nogle unge mennesker. Men så her har vi Fiksen. Og Fiksen var en af de første, der kom der var interesseret i Martinus' analyser, og hjalp Bjarne Larsen med at bygge husene. Og han startede med at bygge de store røde huse i Gennerdal. Syv på række er der. Og dem ville han lavet på et års tid. Det var fantastisk. Og han fulgte Martinus, og der er hans kone ved siden af, og var meget trofast imod Martinus og Gerne Larsen. Og også mine forældre kom også til at kende dem rigtig godt. Han byggede et hus bag i foredragssalen. Jeg kan huske det fra min barndom. Så skulle vi sådan høre, vi gik sådan rundt imellem dem, og vi kendte dem jo alle sammen, for vi kom i hinandens huse og så. Men så skulle vi lige høre, nogen skulle til kaffeslaborater og drikke te sammen, nogen skulle holde et studiekreds måske. Og så var der nogen, der skulle til Klintebjerg, og der var vi bare, vi børn, så tænkte vi, yes, der skal vi med. Og det var virkelig, virkelig skønt. Vi gik altid langs stranden, og så solnedgang på Klintebjerg, og det var bare helt, helt skønt. Og vi skulle lige sige det til vores forældre, vi går på Klintebjerg. Ja, jeg sagde det, det er fint. I det hele taget var der slet ikke nogen restriktioner. Fordi de stod alle sammen på hinanden, og vi badede nogle gange 2-3 gange. 4-5-6-7 gange om dagen. Og det gjorde vi bare, uden at få lov.
Ja, vi skal videre. Der er en skøn gammel Nielsen fra Osted. Han var en 95 år, og han skulle bade hver eneste dag. Lige meget, hvordan vejret var. Regn, gråt vejr, råvejr eller hvad. Og så når han havde badet, så kom han op, og så stod han og spillede på sin violin i badekåb. Og det var så skønt, fordi vi børn, vi, os der var vågne, men det var vi næsten alle sammen, os der holdt sammen. Vi sad omkring ham i græsset og nød det, og han var bare inde i sin egen glasklokke. Han sagde slet ikke noget til os overhovedet, men han spillede bare og havde det rigtig skønt. Han boede i en af de små huse, som ligger tættest på Klitby, ikke? Det er de mindste af husene. Der boede han, og der boede han sammen med sine to drenge. Han fik vi at vide. Og så tænkte vi, nå, og børn, de tænker jo ikke på alder eller sådan noget. Og så så vi de to drenge, og så sagde vi, er det jo syger, altså? De var jo pensionerede, og... men det har børn meget, meget svært ved, det der. Så vil jeg lige også vise to mennesker, som også kom til at betyde rigtig meget for mig. Og det er Jenny og Julius. En rigtig god gammeldags skomager. Og hans søde kone Jenny. Og vi bare kommer lige forbi. Han er lige en lille stund, han skulle et eller andet sted. Han kørte rundt på sin cykel og sit lange ben. Satte han sig lige ned på trappen. Alle husene havde jo trapper nede foran. Men det kom til at betyde meget for mig. For det første havde de... men hun sidder her et eller andet sted. Kate? Ja, der sidder hun. Det er Jenny Jules' datter. Og vi kom selvfølgelig til at betyde rigtig meget for hinanden. For vi lejede jo. Vi boede i det første store hus, var altså det første i rækken. Og madraskoden var lige bagved. Og ham der, Nielsen fra huset, han spillede sig lige uden for et af de små huse. Men der boede de jo så tæt på. Og det var jo sådan for mig, at jeg havde jo ikke rigtig dagligdags, der havde jeg ikke rigtig nogen voksne at kunne tale så meget med, fordi mine forældre var så optaget af alt det, de skulle lave på kolonien. Så dem tydede jeg til, hvis jeg skulle tale med en voksen. Så dem vil jeg lige vise, og det er også nogle af sagens gode gamle venner. Og det betyder i hvert fald en del for mig. Og der vil jeg lige vise en lille farvelscene eller velkommenscene, jeg ved det ikke. Men I kan se, der er en taxa, der kommer sikkert fra Nykøbing og tager nogen, der har taget toget derop. Der var næsten ikke nogen, der havde bil, som sagt. Så derfor tog folk med toget, og så tog de taxa, samlede sig sammen. I kan se, dengang der var stil over, det er taxachaufføren, som står her, som tændte lidt rigtig ud i dag mere. Alle de mennesker kender jeg også, der står Gerda Larsen. Og lige bagved der står vores far med albuehue på og retter på sine briller. Og så, der er Bent Christiansen, men hen, der står Sam. Og Sam kom jo, Sam Singlersen kom jo til at betyde rigtig, rigtig meget for kolonien og for Martinus og for Martinus sag i det hele taget. Både som mennesker og også økonomisk. Jeg tager et billede til. Der mødes man bare, det gjorde man, når sludrede. Jeg kan se, vores forældre kommer fra vandet. Min mor bærer badetøj og håndklæder det hele. Det er herre fru Filtenborg, og så min far. Og så Henny, som der er mange, mange af os, der kender. Som i starten hed Henny Dækker, men nu hedder... Men så kommer til at blive gift med Åge, som sidder der midt i, og der kom så til at hedde Bøgedal. Men Henny var første sekretær hos Sam, og der står Sam også. Og Sam, han var sådan en, som han krammede ikke. Det gjorde alle jo, ellers I kan se, hvordan de holdt på hinanden. Men det gjorde han ikke. Det var sådan to skridt for livet. Men han var meget, meget, meget fint menneske jo. Han var den første, der fandt ud af at lave Sams kryds- og tværsblade i Danmark. Og han havde sit eget forlag, og så havde han bare kontordamer. Han gav ikke, at han ville have kontordamer til at arbejde for sig. han var næsten sådan kryds og tværs selv. Jeg kan huske, når man skulle med ham, han var en af dem, der havde bil, for hans økonomi var så god. Så skulle man møde ham, hvor han boede på Ternevej, lige bag ved Martinus Institut nu. Og man må gerne komme med, men så sagde han, hvornår skal vi så komme sammen?
I skal komme 8.47. Og så var det hele tiden, altså der var aldrig noget, der hed 9.15 for eksempel, det var 9.18 eller sådan et eller andet. Og sådan var alle os, som kunne huske sammen. Sådan var han ja, på kryds og tværs, kan man sige. Men der står han, det næste billede, der står han med sin gode gamle ven, der hed Valdemar Lundholm fra Aarhus. Han kom til at betyde ret meget for min søster og vores familie, altså min søster og mig og så vores farmor. Der kom vi til at bo i hans hus i Aarhus, da min far begyndte på fordragsrækkerne i Jylland. Men jeg vil bare vise, hvordan Sinter står sammen også der. I se, Valde, han står med sin hånd på ham og sådan. Men sammen, han står med dem på bagpå. Og det er det, men I kan se et fantastisk ansigt, han har. Smilende og meget, meget fin fyr. Han inviterede jo Martinus til Løje, for eksempel. Og hvor Martinus synes, det var vidunderligt. Og han sørgede for, at Martinus kom lidt væk fra den verden, hvor han skrev og lavede foredrag og alt det der. Han skulle ud og more sig lidt. Og så kan jeg huske, jeg ved ikke, hvor vi var henne, jeg kan huske, at Timus var der, og vi sad og fik te og kage og sådan noget. Og så begyndte så sagde han, måske lige høre, jeg var med sammen i Saga Bio på Vesterbro forleden. Og vi skulle se pornofilm. Og ved I hvad? Jeg sov lige fra start til slut, sammen han måtte væk, og så grinede han, og så kan jeg huske, så tog han altid sådan sit store hvide lamseklæde op, fordi når han grinede, så fik han mundvand og sådan noget. Ja, jeg kan lige så tydeligt med sin hønsum, det var smalt og sødt. Og så spiste sammen alt slækket, sagde han. Men der var et højdepunkt for os børn, men det var som også for voksne, og det var bolden i spanden. Og det var altså én gang hver sommer, og det var fest. Se, det gik sådan for sig, at Sam han lavede nogle fine streger af kridtpulver. De ene var til børn, og de andre var til voksne. Og børnene kunne stå der, og så fik man en bold i hånden, og så fik man tre forsøg på at ramme spanden. Simpelthen. Og dem, der ramte dem på en gang, fik en enkelt præmie, og de andre fik et flottere præmie. Og det var, I kan godt forestille jer, det var pakket ind og det hele. Sam havde fået sine kontordamer til at pakke ind, og ind i bilen og med op til Klint. Se her, der er jeg, jamen altså nej, jeg kunne blive ved, men der er lidt der bitte Maren igen. Og der er Foss, og I kan se, hvor han går op i det. Enten så har han ikke fået den i standen, eller også så har han det jo ikke til at sige. Her er Kirsten Sarko også en af dem, som kommer til at tyde meget, og Birte Sarko og Filtenborg. Ja. Der bliver der delt præmier ude her. Jeg ser, hvor ivrig man er, og det var bare løb. Det var selvfølgelig på så tværsbladet, der var også slik. Og så var der jo også blokke og byhandler og sådan noget. Det var altså. Og det afgør man hver eneste år, en gang om året. Han boede jo i hus nummer 12, midterste lige ude i Flagstangen. Så det foregik altid derude på præsten. Det var fest. Det var rigtig dejligt. Og jeg skal lige sige, der er et lille billede her, det er ret dårligt, men det er Martinus, der kommer forbi. Han plejer, det er ikke sikkert, at han ville komme, når bolden i spanden var der. Men ellers så cyklede han jo rigtig meget rundt i kolonien. Men så er en lille pige, og hun kunne ikke få bolden i spanden, den ligger der ved siden af. Og han står og tripper. Han vil så gerne hjælpe hende. Men han kan næsten ikke holde ud, og hun står der og kan ikke få den ned. Se en fin margrebekrølle, hun har. Det brugte hun den gang. Men det er bare sådan et stykke billede, fordi han var jo rigtig, rigtig meget glad for børn, og det mærkede vi jo kolossalt meget. Og der har vi så lige min mor igen, og hun skal have lift med to svenskere, som Sune og hans søde kone. Og man kørte aldrig fra Klint uden at spørge rundt om, er der nogen, der skal med til København? Det skete aldrig, eller omvendt. Men man var altid med som passager. Og jeg gik ofte i Klint, gik jeg tur med min mor, hun står der med fin hat, jeg kan godt se, der er sådan lidt stadig over hende. Og så sagde hun så pludselig, vi gik, og så sagde hun under et fyrretræ, så sagde hun, Bull, kig lige der. Jeg kiggede, og så sagde hun, ja, siger mor, men hvad er det? Kan du ikke se de små væsener der arbejder og har det dejligt, og de har sådan en hel harmoni i det. Åh, sagde hun så bare, så siger jeg, nej mor, jeg kan ikke se noget.
Og derfor viser jeg lige billedet af hende en gang til. Hun er en af de mennesker, der fortalte, at det kunne hun altså se herom. Og det er jo klart, at det her sted er jo et sted, hvor der er fantastiske energier. Og det vidste Martinus også, da han købte den i sin tid. Jo. Ja, jeg synes lige, det skulle med. Så kommer vi til, at salen købte Kinsøgård. Og det kommer til at betyde rigtig, rigtig meget for mig. Og så kan man sige, hvorfor dog det? For det første var det et fantastisk sted at komme. Jeg var jo vant til nogle meget, meget fattige kår. Og jeg kan huske, at min mor sagde, at hvis du skal på Kinsøgård indenfor der, altså inde i hovedbygningen der, så skal du tage strømper og sandaler på. Jeg gik altså i bare tæer. Men det skulle jeg, fordi det var meget, meget fint, og det var en helt fantastisk verden. Men det, jeg vil fortælle jer, det er, den trappe der, det er det samme billede næsten, men det er lidt forskudt. Den trappe der, den gik jeg op af, fordi da pavillonerne også kom, som Gerne Larsen jo lavede ud af de gamle hønsehuse, så blev mine forældre bestyrerpar til pavillonerne, og så fik de rigtig, rigtig, rigtig travlt. Og derfor så kunne min mor heller ikke nå at lave mad til os, og vi var stadigvæk på kost, og så fik vi lov til at få varm mad fra Kinsøgård. Det var jo fantastisk privilegeret. Og jeg gik med tre spande oven på hinanden, metal selvfølgelig, der var ikke plastik, og så en bøjle over, og så gik jeg, 6, 7, 7, 8 år, ikke? Op ad trappen der, og kom ind i et køkken, så stort, det var godt, det var så stort, men det følte jeg i hvert fald, sådan er det jo, når man er lille, ikke? Og ser noget, der er så stort, det var voldsomt stort, synes jeg. Jeg fik altid godbid med hindbær eller jordbær eller sådan noget. Men så skal jeg vil lige fortælle en lille episode. Jeg gik ned ad trappen der, og så gik jeg forbi stallene, Hovbergs stalle, hvor der var åbning på et, og så stod der en staldkald og med en kniv på en ål. Og den sprællede jo og gjorde ved, og det stod jeg og så på. Så satte jeg min spand, så gik jeg hen til ham, og så skilte jeg ham ud. Jeg blev helt forskrækket selv, og han blev også forskrækket. Men jeg kunne ikke klare det der, det var jo helt forfærdeligt. Og han begyndte at snakke til mig, men jeg kunne slet ikke, jeg lukkede helt af, jeg var bare så chokeret og skyndte mig hjem til mine forældre og søster og sagde, så fortalte de jo, at den var død, og det var nerverne, der var tilbage. Nå, ja, det var godt så, men alligevel. Men det gjorde, det skal jeg hurtigt fortælle, det gjorde, så mødte jeg jo selvfølgelig staldkalen igen, når jeg skulle hente mad. Og så var vi gode venner. Han kom hen til mig og siger, ved du hvad, det kan jeg godt forstå, du blev så vred. Nå, det var godt. Men så sagde han, ved du hvad, du kommer derovre fra, og jeg ved ikke rigtig, hvad det er derovre, men har du ikke nogen venner? Jo, det har jeg, kammerater og sådan noget. Ja, men ved du hvad, når vi skal til at vande hestene, så må I gerne komme med. Og det var jo bare helt, helt skønt. Så jeg kom tilbage og fortalte det, og så fik jeg at vide, hvornår det var. Så var vi med nede i vandet og vande hestene. Og vi var også med i deres lader med høstak, hvor vi hoppede rundt og blev stukket af alle de her halme, og når vi så badede, så kan I godt regne ud, at det sved som af hotel. Her I skal lige se, her i det her værelse, I skal lige se, hvordan det ser ud i dobbeltværelse. Se sådan. Der er stil over det, ikke? Ja, ja. Sofa og lænestol, og der er så dobbeltsengen og to fine vinduer. Så var det hele vejen igennem. Det var helt fantastisk. Skynd mig lidt. En lille prissædel fra, hvad pavillonen kostede. 16,5 per døgn og 25 øre om natten for et hovedpude. Jeg skal lige have det aller sidste. Og det var, at der står min mor i pavillonen, og de oksede rundt. Og lige læste min far, han var drager der. Prøv at se den gamle hurtigbil. Ja, med hvor alt bagagen var. Og jeg tror, jeg springer derover. Det er en spørgetime. Og det, jeg vil fortælle lige lidt om, det er, den dør var biblioteket og en sal, og der var underholdning. Og vi blev jo lidt større børn, så vi legede ikke så meget, som vi havde gjort. Vi hang så mere ud og snakkede, men der var underholdning der, og det var vidunderligt. Og der var, det sådan så det ud, I kan se, det er lidt primitivt, men det var meget, meget fint jo ellers. Biblioteket var der nogle store piger, der holdt os, der var blevet store, vi holdt ordentligt i det. Fordi det havde min farmor slet ikke tid til.
og se der Axel Frederiksen, god gammel Axel, som var gammel bedstemor, og hun talte som en gammel sjællands kone, og det var helt vidunderligt altså. Og så vil jeg lige sige, fortælle kanalen der, der legede vi jo med skibe, og vi rendte op og ned af skrænderne, og det så, fordi vores forældre var faktisk ikke bange for det, fordi jeg synes nok, når man ser det i dag, det er lidt stejlt, men og så kom Gerner Larsson en dag, og der kom Bo, det var vidunderligt meget, meget skønt for mig, for jeg skulle lytte efter, når min lille søster, hun sov der, og jeg var over i biblioteket til underholdning. Det var ikke sjovt, altså. Men jeg løb over og puttede hende, og det var fint, og jeg var jo glad for Bo, der kom, så jeg ikke skulle helt vide omkring landevejen og så videre. Så kom Gerner til Mogens og Vibe, og vi kunne godt lige lave kiosk, ikke Mogens og Vibe, det kan jeg godt lige klare. Og så ja, jo, sagde de så, og de gjorde sådan, der står de så i forretningen der, men de var der ikke ret meget, de sørgede for varerne, og så er det, der har vi Kate står der, og mig, og så min far, vores far, og der ekspederede vi fra, I kan se, bestillingstas på brød modtages, og vi var op kl. 7 om morgenen, folk var lykkelige. Så skrev vi poser første den dagen før, og det var rundstykker og brødder og flest under og alt det her. Og så var der landbrød, det var meget populært. Og når nogen havde fødselsdag, så var det Kringle fra Højbybæren, han kunne nemlig bage. Og så kom der en dag en dame og sagde til mig, Bodil, undskyld, vil du spørge dine forældre, om der findes et natmøbel? Et natmøbel, jeg vendte lidt om, der var ikke nogen der. En natpotte, sagde hun så. Ja, det skal jeg nok sige til mine forældre. Ja, og så mødte vi jo fantastisk mange, mange forskellige mennesker. Og her har vi så den gamle købmandshandel, som der var en, der bestyrede. Jeg viser det her billede, for jeg ved, at det kommer til at stå i den nye café, som vi bliver åbnet i dag. Det hænger der ikke endnu, det er et gammelt postkort fra derfra. Og det sidste billede, som gør mig meget, meget, meget glad, det er, hvor jeg sidder med mine forældre på stranden i klædt. Det er en rene harmoni, og vi har det bare så godt. Og så det allersidste er, som Martinus mødte os børn, når han cyklede rundt og så os. Så han sådan ud, og det var bare så dejligt. Mange tak, fordi I fulgte med. Billederne er også på Martinus Instituts hjemmeside, så der kan man gå ind og kigge.